Efter en lang hård vinter, så kan vi ikke undgå, at der kommer bare pletter i græsplænen. Og for at der ikke skal vokse nyt ukrudt, eller der skal komme mos i de her bare pletter, så er det nu her slut april, vi skal begynde at efterså. Og en måde, man kan efterså på, det er ved at blande sin egen topdressing. Man kan enten købe den i diverse byggemarkeder eller plantecentre, eller man kan blande den selv. Jeg kan lige prøve at vise det. Her har jeg blandet min egen, og det, jeg har blandet med en skovlfuld vasket sand, en skovlfuld harpet muld, en skovlfuld kompost og to store håndfulde græsfrø. Men inden vi går i gang, så er det vigtigt, at vi lige forbereder den bare plet. Så vi tager lige børnenes løvrive, og så kratter vi godt op i det her, så vi får skabt noget luft ned til jorden, som de nye græsfrø de kan begynde at spire i. Så tager vi den hjemmelavede topdressing og hælder ud over den bare plet. Og når det hele ellers er dækket godt til, så stamper vi det blidt. Vi bruger bare fødderne. Og igen, du kan blande det selv. Jeg tror sådan en trillebør fuld her med, der er vel 6 skovlfulde alt i alt af både kompost, vasket sand og harpet muld. Den koster 3 kroner. Eller du kan købe en plantesæk på 50 liter til en 50'er. Rigtig god fornøjelse i haverne med græsplænen. Vi ses.